Hej Lykke. Hej. Vi er mødtes her på messen i Aalborg, og du har biotronlamper derhjemme. Ja, det har jeg. Du har den store Den model, store, og så har jeg den mellem. mellemmodellen på 1'eren og 2'eren. Ja. Ja. Hvor længe har du haft den? Lykke? 7 år, tror jeg har haft dem. Ja. Ja, Og du bruger dem både på dig selv, forstår jeg, også på dine ja klienter. også på mine klienter, ja. Hvad er det for en klinik, du har? Jamen, jeg har en klinik i Sønderborg, der hedder Klinik Lysted, hvor jeg behandler med ansigtszoneterapi og lysterapi og sådan nogle naturlige behandlinger. Ja. Og jeg bruger altid lysterapi til at slutte af med en behandling. Så du giver først din egen behandling, Ja. og så slutter du af med... Slutte af med lysterapi, Ja. og det har en rigtig god effekt på f.eks. immunsystemet, har jeg gode erfaringer med. Ja. Og med generelt, hvis man har nogle smerter i kroppen, det kan være skuldersmerter eller nakkesmerter, så er den også super god. Ja. Og det går bare ind og virker. Ja, det virker bare. Ja. Jeg har klienter, der siger, at bare en gang lys, så kan de mærke det i deres skulder for eksempel. Ja. Og de har prøvet alt muligt, hvad der ikke har virket, og så får de lys på, og så virker det bare. Ja. Så det er helt fantastisk. Er der lige, nu tager jeg dig lidt på nu var det samme her, men har der nogen sådan succeshistorie, du lige kan huske, hvor det har hjulpet nogle særlige ting? Ja, altså for eksempel på mig selv. Jeg døjer rigtig meget med skuldersmerter. Og så har jeg haft lyset på bare i, jeg tror, maks 10 minutter. Ja, Og så kunne jeg allerede mærke, at der var en stor forandring. ja. At det var mere, at du kunne bruge den bedre. Ja. Og, ja. Og mine klienter, de kommer også tilbage og siger, at lyset det bare virker. De ved ikke, hvad det gør, men det virker. Ja. Så, Jamen, tusind tak, Lykke. selv tak. Tak.